Hallo og velkommen til Bonjour, alt muligt. I dag der spiller vi noget crazy med Saki Isco, og det var sådan, at vi spillede først et map, som der er sådan en, der hedder FV Vertigo eller sådan noget, egentlig lavede rigtig godt map en gang, som mig og Saki vi spillede, så ville vi prøve sådan en trio Death Run, han har lavet. Det virkede åbenbart ikke, fandt vi ud af, det var på fransk, så vi skulle sådan til at oversætte en masse ting, og så var der et andet map, det var også fransk, det virkede heller ikke. Det virkede, men man kunne flyve, så man, ja, det fungerede heller ikke rigtigt. Så fandt vi et tredje map, og det var faktisk meget godt. Det var sådan, der hedder Protect the President, også en trio Death Run, hvor mig og Saki, vi så var sådan nogle vagter, og så Isco her med præsidenten, og så skulle vi sådan hjælpe ham, og os selv selvfølgelig, igennem sådan en bane. Så det var faktisk meget sjovt, så det får nogle clips af her. Wait, er det to? Nå, okay, jeg var rigtig forvirret, jeg tænkte, hvorfor er det to Isco'er, for det er det skin, som plejer at bruge i to dage. Men jeg tror faktisk, han havde det skin på. Vi skal lige have samme skin, Isco. Samme skin? Jeg har synergien her. Is og fisk. Ja, det er nogle rigtig gode forslag, du kommer med, jeg synes. Det bliver pænt nice, tak. Okay, vi må bare tage den pickaxe, der bedst matcher ens humør i dag. Ens humør? Nej, okay, jeg ved det ikke, fordi mit det har faktisk ikke noget med humør at gøre. Tag den, der er pænest. Okay, jeg har den perfekte pickaxe, så skal lige finde den. Ja, jeg kan tage en, der ikke er særlig pæn, men jeg ved ikke, hvornår jeg har fået den, så det går lidt sjovt. Jeg kan køre den her, dreng. Jeg kører den her. Den her. Jeg har en, jeg tror, der matcher. Det er sådan en emote. Åh. Oh. Okay, jeg tænker, jeg vil køre den her. Jeg tror, du har den kørt, men jeg tror ikke, I skulle have den. Ej, jeg har valgt en perfekte pickaxe-dreng. Det bliver jeg rigtig glad for, det her. Vini, om du har koden, ikke? Jo. Få se. Sådan. Det er, fordi jeg tror på jer, dreng. Believe? Ja. Jeg tænkte bare, jeg kunne sætte ild til nogle ting. Det kan du også. Den er ikke dum. Den passer også fint til. Okay, så skal vi lige sige her. Altså, jeg går ud fra, at det er på engelsk. Det håber vi lige, fordi han er en fransk mand. Hvad fanden hedder det, når man er fra Frankrig? I skulle have fransk i gymnasiet, har du ikke det? Nej, jeg har haft tysk, men fransk, det kører lige igennem. Okay, det er godt. Ja, sådan der. Easy. Ja. Easy. Fordi det andet, han lavede, det var på engelsk, men jeg ved, han er fra Frankrig. Hvad hedder det, når man det er en fransk mand? Gør det ikke? Jo. Hvad vil du da sige? Der er virkelig lang vej igen, kunne du, hvis du ikke engang... Jamen, det er... Det bliver spændende. Hvad er nummer to? Der er lækker en fransk... Nej. Frankriser, eller show details. Okay, de står det måske fransker. Lidt. I håber på, at der ikke er for meget tekst, for de står måske lidt på fransk. Det bliver rigtig godt der. Det er de meget. Ja. Bonjour. Mademoiselle. Ja. Mademoiselle, det er damen, tror jeg. Eller sådan noget. Nej. Så det har vi også med. Ja, der har vi to ord. Og så si. Oui. Si. Nej. Si, det er svært. Oui. Oui, det er fransk. Okay. Helvede, der kommer. Jamen, jeg har ikke haft noget. Vi skal ud af det her. Man bouncer på håndvasken. Det gjorde man, det fandt jeg også ud af. Hvad fanden? Jeg er ude, drenge. Ja, det må da være fedt. Hvor hoppede du? Så var det der. Oh. Hvem er... Jeg er number one. Jeg er player one. China number one. Jeg har fundet en pistol. Skal... Okay, du player 2 eller 3, tak? Jeg er player 3. Okay, så er jeg player 2. Har vi... Er det en pistol der? Det vil vi bare gerne. Det vil jeg rigtig gerne. Der står en pistol. Den ja, så? Og så noget med... Så... Det er lidt spændende. Skal du skyde dem alle sammen, det ved jeg ikke? Er det... Hvad skal jeg skyde? Jamen... nej, vent lidt. Nej, det er ikke en knap, der på sengen, er det? Så vil man sætte den statue ved den? Jeg har en. Sådan, I skulle have en bro. Der står der noget, på... Åh, nej! Okay, det måske... Skal jeg lige oversætte? Wait a minute! Det er rigtig uheldigt, I kommer mig med, når I skal bruge oversætten. Hvorfor er der en... Der er sådan... Hvor er det, kommer? Okay, hej. Hvad så? Da, kan du lige... det der? Ja, det kan jeg da sagtens. Det betyder... 2 sekunder. Ja, nu skal jeg lige blive rigtig klog. Okay, I skulle tage den. Hvad er det her for... Det er jo fransk, ikke? Jo, fransk. Men det er nederst af spansk. Bag kassen vil du se... Hvad vil jeg se? Ja. Jeg prøver lige at se præcis, hvor de skyder han. Okay, det er ikke der. Okay, hvad gør de nu? Okay, det gør de. Så går de... Nå, drenge, kom. Prøv at kigge her. Nå. Hvad kigger på? Ja, jeg kan ikke komme ud, så jeg kan... Det kan du se nu. Du kan skyde den. Hvad er det, jeg kigger på? Om bag kassen. Ah, okay. Hvorfor er den der orange ting? What the fuck, ja, hvad laver den orange? Okay, det er en fix game. Ja. Okay, men god nyheder, men jeg ved ikke udelagt. Nej.
Jeg er god til at finde maps, drenge. Nu snyder vi ikke mere. Nej. Okay, så er der forskellige... Hvad? Jeg har et kryds. Jeg har også et kryds. Jeg har også et kryds. Mit kryds er lige lidt længere fremme. Okay. Lige lidt bedre. Jeg skal kønne virkelig kigge videre. Ja. Drenge. Hvad skal man? Der er dig, som ligger spawnet. For helvede da. Hvad skulle der være? Skulle der være spawnet inden sagt? Der skulle være snemænd lige her, og så kunne man kunne kaste dem. Og så kom op. Ja, til alle tre. Så kan man kaste igennem death barrierne. Men det er som om, de ikke er spawnet. Synes du ikke det? Så det er faktisk lidt lort. Vi skal finde et andet map. Back to hop? Ja. Jeg ved ikke, hvornår det er fra, så vi må lige håbe på, at det virker. Ja. Hugo Aubertin. Det er i hvert fald fransk. Det er meget fransk. Jeg flyver. Jamen det kan okay. Du sådan der, når vi nu går i gang. Så kan man altid. Okay. Jeg bliver forvirret. Der er jo så en... Jeg flyver også. Vi kan stadig flyve. Vi kan flyve. Det er jo nok det nemmeste death run. Ej, det er nemt der, drenge. Oh, easy. Kan man... Så det er sikkert kun et år gammelt. Ja, ja. Nej, for det andet, det var 8 måneder, tror jeg. Den der med... Men det var jo også på det gang. Altså, det var også i chapter 1, så det går der nogle andre. Ja. Okay. Det kan jeg mærke. Det bliver godt, det her. Ja. Det er så godt. Der er noget, hvem vil være vores president? Det tænker jeg, det er Isco. Sådan. Okay. Så for satan. Okay, jeg skal hjælpe den anden gang med at double en pose op. Oh my god, det er lort det her. Nej, det er nok det nemmeste. Det er måske bedste, det er mig, der pisser. Det er meget godt. Okay. En af jer siger hop, så hopper jeg. Okay, men. Kaster du den ned, eller kaster du den i midten? Jeg kaster den ned. Og så prøver vi at se, hvor høj han kommer op, og så skal du sådan... Ja, okay. Prøv lige at hoppe, Isco. Okay, man skal selvfølgelig... Der er selvfølgelig lidt sådan en cooldown. Okay, jeg kaster den, og så når du kan høre den under dig, så hopper du. Ja. Ej, du for... Det var ikke langt fra det. Ej, det var det ikke. Try, det der. Ja. Det er lovende. Ej, okay, der er ligesom, at han fløj højere. Der fløj han også kæmpe højt. Det kommer an på, hvornår han timer det også. Jeg tror, ja. Højt, der han hopper. Men jeg var ikke klar. Okay. Jeg skal lige have et par stykker der med. Ja. Jo, oj, ja. Da. Nej! Kom nu ind, Isco, for helvede der. Hvad ligger du ned der? Ja, bare tryk fremad, ja. God idé. Jeg er slet ikke klar. Jeg skal lige have nogle af dem der. Okay. Ja. Ja da! Ja der! 17. gang, lykkens gang, er ikke det, man siger? Jeg har chiller grenades. Okay, oh, shit. Så skal du sikkert sende os et eller andet sted. Get across by icing their feet. Ja. Okay. Gerne sådan ligger bag mig. Ja, det er sådan lidt Ej, kom igen. Ja. Sådan... Der er lidt langt, vil jeg sige. Åh, shit! Jeg var ikke klar på, at jeg så fik af sådan noget i jorden. Er du klar? Ja. Hvor mange isting har du kønt? Altså jeg skal hoppe på en plade, og så over på et hus. Sådan der omkring, og så kommer jeg løbende. Okay. Er du klar? Ja. Overhovedet ikke. Okay, jeg er der også. Jeg kommer løbende. Fuck it, nej. Nej, Isco. Jeg kommer løbende. Isco, du skal under på den anden checkpoint. Jeg er tilbage til spawn. Oh. Ja, jeg røg dem for meget. Der er et efterhuset, er der endnu et hop. Er du klar? Kan what? Okay, ja. Wait, jeg tror jeg lavede hoppet uden at ramme impulsen. Kan det passe? Det synes jeg ikke er fedt i hvert fald, fordi det betyder, at jeg måske også skal gøre det, men det kommer ikke til at ske. Ja. Nå, det kan godt være, at den bare ligger... Prøv at kaste den helt ned under min fødder eller sådan en eller anden Isco, hvis der er du uheldig. Ja, så skal du nok ikke stå der, hvor jeg... Jeg kan kaste den lige under min fødder. Ja, er du klar? Der. Ja. Kan jeg ramme kønne herfra, og så den ryger tilbage? Ej, jeg blev ramt i impulsen, ja. Og så ramte jeg lige på taget, så jeg havde nok fart til at lave hoppet bagefter. Okay. Nej. Nej. Hvad laver I, Isco? Ramte du et checkpoint? Oh. Ja. For helvede, Isco. Kan... We go again, skønne. Jamen, kan jeg komme tilbage? Jeg har taget et checkpoint derovre, jo. Tror jeg. Jeg vækker med to checkpoint. Jeg tjekker lige. Jeg skulle kaste den der, og så... Ja, drenge, vi skal lige restart. Okay, så må jeg... Så Isco, så må du så prøve at komme herhen. Okay, jeg kun tager en med, så du rammer første gang, ikke? Jeg kommer ikke til at ramme første gang. Hvordan chillede du dig selv ud over, eller hvad? Han ramte sig selv med den næste. Oh my god. Ja.
First try abandon. Vældig nice. Men hvis jeg rører ned herfra, okay. Jeg ramte det. Jeg prøver at ramme dig, eller hvad? Okay, jeg er klar. Jeg tror ikke, man kan skyde igennem den der bag. Jeg ved ikke. Ja. Oh. Ja da. Ja da. Den er god. Jeg løb. Jeg er på okay. Ja, så kom I skal. Don't let the president die. Ja, vi skal skyde nogle sataner, skal vi. Men der er, er der en barriereblok ved jer også? Jeg går op herind. Jeg kan stå her. Wait, no, der starter noget. Ja, du starter noget der. Okay. Ja, jeg tror, at du skal løbe. Ja, jeg tror. Men løbe? Ja, så skal vi redde dig. Okay, jeg løber. Jeg kan ikke komme ud over her. Det er ligesom om den der store ting, Lidt måske skulle være. Wait a minute. Jeg kan se en plade herover. Så starter den nok. Ja, nu er du åbnet for mig eller sådan et eller andet. Og så skal du åbne for Isco, tror jeg. Nå, jeg skal kravle ind igennem her. Ja. Sådan der. Åbner du så nu? Ja. Okay, vi skal være klar til at skyde dem, eller så de skyder på Isco. Okay, hvor har jeg kan ikke se ham. Om du skyder derfor. Jeg har nok dem. Okay, de spawner ikke igen. Ah, okay. Jeg er igennem. Fedt. Ja. Ja da. Så har jeg også speed, eller hvad? Yes. Har jeg også sådan... speed eller traps? Jeg tror bare, det er løb. Ja. Der er sådan en sabre hos mig. Er der også sådan en sabre? Nej, med mig var det ingenting. Nope. Jeg løb lige op ad trappen, så stod der bare sådan en sabre en. Mit var meget nemt. Ja, det var mit også. Vi skal komme til... Ja, det er ikke endnu. Det er jeg næsten. Har de der elektriske ting stående overalt, har I ikke det? Nå, men det kan godt være... Nej, men det kan godt være, vi skal klare den her først. Nåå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  okay, Isco igen. Han er god. Isco er god. Isco er god. Easy. Der er en dead barrier her ved mig. Ja, vi skal klare noget, så du kan komme videre. Jeg står på kanten, så jeg bare kigger direkte ind i dead barrier. Men man skal ikke have fuld fart på nummer 3. Her. Oh shit. Ah. What, man skal langt. Jeg trykker på en knap herovre. Godt gjort. Ja. Så jeg skal jeg bare op? Hvad skal jeg nu? Okay, jeg er videre med en jetpack. Hvad laver kvinde over den modsatte side? Jeg er bare videre til næste. Og I begge to ud at flyve. Der boom, her også er jeg bare klar. Veldig nice. Yes, jeg har også en jetpack. Men jeg kan ikke komme videre. Jo. Han er ikke hos. Ja, det har jeg også. Jeg døde, når jeg skal flyve ligesom jeg. Ja. Jeg stod bare deroppe, så jeg sådan. Hvad er det, vi skal nakke sig i? Wop. Jeg er klar til at skyde den. Nå, det kommer sikkert oppe på skyerne og sådan noget. Nu skal vi beskytte dig, Isco. Jeg tror bare, vi skal flyve. Ja. Oh, get headshotet. Kan man stå på dem her? Ja. Hvor mange er der? Altså... Det er ikke rigtigt, de skyder igen dem her. Nej, det går ikke heller rigtigt. Og jeg synes heller ikke sådan... Okay. Oh, jeg har ikke mere jetpack. Okay, der er heller... Hvad så jetpack? Yes. Der kommer jeg... Det er nice. Jeg bringer... Hallo, sådan... Nå, dropper. Okay. Så der dropper du. Nej. Isco, det er du god til. Jeg er død. Til... Hvor... Skal vi lige nu find the button time. Åh, shit. Du er fin knapper, du. Hvordan... Hvordan tager en knap ud? Ja, det ved jeg heller ikke. Det finder vi ud af. Det er nok sådan en... Man kan... Der er sådan nogen, man kan trykke på jo, rundt omkring. Det er det, jeg finder. Jeg har fundet en. Du skal bare gå over den. Jeg er gået over den. Det er sådan en, den der siger klik, hvis jeg har gået over før. Bare en mindre udgave. Åh, man skal bare gå på den. Ish. Var inde i de der buske der, der er sådan nogle pigge-agtige. Ikke pigge, men... Hallo. Det er synlig klappen. Det kan også godt være, at, det, altså, det kan også godt være, at min der sådan en. Det kan også godt være, at jeg er sådan en, der sidder på et træ for eksempel, eller sådan noget. Men nej, er den ikke usynlig? Og den er oppe i træet hos mig. Nå, okay. Godt gættet. Ja, barrier. Der er sgu da åbent imellem. Ja, den er en barrier. Nå, okay. Min var oppe i træet. Ja, og min var nede i jorden. Det kan være, din er sikker på en der sten der, så. Vil det give mig så? Ja, men der har jeg prøvet at hoppe rundt på dem alle sammen. Også, den er ret stor, den der brik, egentlig. Helt flad, så den kan nemt gemmes. Ja, men klik da på den igen, mate. Okay. Jump. Altså, jeg tror, du er den, der spiller mest Find the Button af os tre.
Nej, det er cool. Jeg har ikke rigtig spillet. Ja, men også tre. Oh, jeg vundet den. Oh, nice. Sådan der, jeg kom videre. Skide godt. Så er jeg der noget. Jeg tror, jeg har spillet en Final Bond med. Der er is hos mig, er der har også det? Ja. Ja, jeg har også is. Men hvad skal man så? Der er en bouncer. Nå, der er en bouncer nede under, ja. Og så skal vi over på den her. Og til et pirateskib. Ja, og hvad skal man så her? Nej. Og så skal man, nå, og skal man mere fart på. Der er sagt indskud. Så ikke, hvordan rammer jeg de her dæk? Og den der, tror jeg. Okay, sådan der se. Rammer jeg dækken. Yeet. Easy, klap, drenge. Veldig nice. Skal vi ud og klikke på knapper igen, du? Okay, det er også, det skal vise, som I skulle køre forbi. I skal væk. Åh, oh, shit. Jeg kan nok ikke gøre så meget lige her. Okay, den kunne man ikke stå på. What? Ja. Yeah. Med en knap. Der. Oj, det er så ikke den første, jeg skal bruge det her. Det er nummer to. Jamen, det er ligesom det her kranium. Jeg skal... Jeg har fundet en til. Jeg kan ikke... Jeg kan ikke... Jamen, jeg kan ikke stå på den. Men kan du ikke hoppe videre over til den ting over til venstre? Jeg tror jeg ikke. Jeg kan lige prøve. Ting over til venstre. Ja, det er en platform der. Jeg har en til. Det kan godt være, det er mig, der skal klikke den eller sådan noget. Nej, den, du har klikket den begge to. Jeg kan ikke gøre nogen af dem. Jeg har en til. Okay, det er der kranie. Man kan stå nogle steder. Du skal lande på din knap af på kraniet. Ja, nemlig, men det er kun nogle steder man kan stå på det. Det er virkelig bugt det kranie det. Det sagde han har fundet tre ting. Ja. Men jeg det handler bare om at være med. Ja. Altså, man kan ikke stå på spidsen af kraniet, man kan stå sådan ja. Ja, det giver ingen mening. Lorte kranie. Nu står vi, prøver vi her. Okay, der kan man stå. Du snor du bare i luften, okay. Ja, skide godt. Oh my god, det er kranie, det giver... Du skal hen på... Nej, jeg kan ikke sætte den mark, om du skal hen på højre på væggen. Det er kranie, det giver ingen mening. Nej, jeg tror, det er... Lad os lige lade være med at kalde det kranie, når det er helt skelet. Okay, ja. Det er skelet, det giver ingen mening. Sådan der. Ja, hvad skal vi herop? I ham. Nej. Jo. Safe. Oj, ja, det var close. Easy flops. Okay, jeg har kun to knapper. Er der en tredje ved mig også? Jeg har en grappler. Det har jeg også. Jeg har også en grappler. Åh. Oh. Vi skal grapple, dreng. Med mad. Mate. Ah. Hvor der kan være på min bane alene, selvfølgelig. Ja. Hvad grappler I? Sådan rundt. Grappler os bare hjem. Ja. Send mig ind. Nej! Port, okay. Port er fort. Jeg rammer det første. Port er fort. Jeg ramte den på den greybot der. Okay. Nå, okay, så skal jeg... Skal jeg hoppe over i den, eller hvad? Ja, hvor skal jeg hoppe her? Jo, det tror jeg, du kan. Den anden skal være længere hen på den anden groboks. Nå, skal jeg kaste den nu? Jeg kan ikke se, hvor den... Den må være der. Den skal være noget længere. Hvordan hopper jeg helt rent derhen? Sådan der. Jeg skal bare hoppe ned på platformen ned, og så kan jeg gå op, tror jeg. Du. Når jeg den der? Nej, okay, der... Wait. Hvorfor skal jeg hoppe, når jeg rammer speedpadden? Det forstår jeg ikke. Nå, det så får du sådan en ekstra boost, hvis det er de der gule nogen. Hvad så? Nej! Der var kæmpe overlægger ud her, når jeg kom ind. Jeg kan ikke komme igennem her. Du. Jeg har en deagle. Ja, der er først igennem lidt. Ah! Oh, næsten en deagle. Okay, jeg skal lige dø for at komme. Nej, jeg lader overlægger ud, er du... Oh my god. Så I skal skyde mine forhindringer, er det sådan? Ja, ja. Ja. Jeg klarede ikke... Vi skal hoppe, når vi rammer et speedpack. Jeg klarede ikke crossbar challenge, dreng. Not cool. Igennem en ring. Åh nej. Det var ikke så svært. Så nu skal du ikke spille smart, synes jeg. Jeg kan så fortælle, at der er de der ting der, ikke? De der zombier der, ikke? Og de står bare dræber ind i skoven. Det var med crossbar. Vil man komme? Nej! Nej! Overlæg ud igen! Jamen, det er jeres rocker stadig herovre. Ja, man kan med fordel på den der, kunne godt lige gå lidt tilbage, måske. Ja. Der er den der. Okay, Deagle, hvad skal man så, siger vi? Har fremad. Bare løb. Okay. Åh, det er uheldigt. Klarer jeg den? Okay, jeg klarer den først. Jeg skal komme igennem en masse zombier, kan jeg få selv. Okay. Jeg har dræbt alle undtagen en hernede, kan jeg se, så det er fint. Det burde ikke være så slemt. NPSK. Oh, du har et våben. Det var ikke engang. Har du ikke en drumgun? Nej. Nope. Nå. Spændende. Oh my endnu god. En dropalicious. Bange. Ja. Oh, der er musik. What, det er højt. Er jeres musik også virkelig høj? Partake, kønne. Jeg tror lige, jeg skal lige have en lille smule led for musikken. Okay. Det kan godt blive vildere. Du skal ikke skrue ned.
Og far? Der er party! Okay. Send om! Kæft, det er højt, mand. Jeg kan køre en skid. Wait, er vi færdige? Nå, for fanden! Det er derfor, der var, det var derfor, der var party. Okay, jeg forsatte ingenting. Ja. Jeg var ved at skrulle på min... Jeg var ved at skrulle på min musik, jo. Airstrike! De var satan med at lægge spillet lang tid. Jeg kan ikke høre noget som helst, drenge! Det kan godt blive højere! Au, for fanden er det, hvad der er for en kære. Kæft, det er højt. Ej, det er jo forfærdeligt, det her. Så det med det kanon der, det er vildt crazy. Det kan godt blive højere. Man kan ikke gå ind i mækken. Nå. Back to lobby. Det var godt, men... Nå, det gav den bare ikke mig. Ja, men tredje gang lykkes gang, ikke? Så fandt vi altså et goof map. Ja, det var... Så længe det er fransk, så fungerer det åbenbart. Det er det, vi har lært. Har du imod folk fra Frankrig? Ja, de laver lortemaps. Som ikke virker. Altså, så er de nok nogle dejlige mennesker. De har været så lige lavet nok nye maps. Nej, det har de ikke. De spiller alle de gamle. Det kan godt være, vi skal sort på en new næste gang. Ja, det er måske en god idé. Nå, men tak fordi I beskyttede mig, dreng. Jamen, det var så lidt, Isko. Så du gjorde også meget af det selv. Du har nået at skyde alle de der zombier, før jeg kom over den der crossbar der. Det. Jeg tror også, det var det perfekte map, hvor Isko ikke skulle lave alt det svære. Det er faktisk rigtigt. Jeg tror, det er meget godt.